Isa er en smuk havkajak. Jeg har haft fornøjelsen af at teste den, og efter mange ture i forskellige forhold, kan jeg sige, at Isa er let, manøvredygtig og komfortabel. Navnet Isa passer perfekt. Det symboliserer vandets magt og ro og knytter sig til nordisk natur og mytologi. Isa står for stilhed, styrke og forandring, præcis som havet selv. På vandet reagerer den præcis på kant, og den er utrolig sjov og ro. I bølger føles den tryg, og den fanger også let de små surfbølger. Med en smule finde holder den nem retning, også i sidevind. Finnen er enkel at betjene. Den er fjederpåvirket, så når du vil sænke den, trykker du blot let ind på finneskyderen. Og den er lige så let at få op igen. Opbevaringen er gennemtænkt. En stor oval luge bagtil, et lunt og blødt sæde i EVA-skum, god benplads og solide lårstøtter gør, at jeg sidder godt. Og jeg er vild med den praktiske snackluge lige ved cockpittet. Der er god plads til telt, mad og grej til en flerdages tur. Isa har mange styrker. Den reagerer fantastisk på kant, føles tryg i bølger, og den er super sjov til surf. Den fås i glasfiber eller carbon. Den er 5 meter lang, 52 cm bred og vejer fra kun 16 kg. Selvom den kun er 503 cm lang, holder den en imponerende fart. På en testtur over 3 km havde jeg en gennemsnitshastighed på 8,5 km i timen. Alt i alt er Isa en alsidig havkajak. Den kombinerer lav vægt, komfort og manøvredygtighed og passer perfekt til både bølgeleg, dagsture og overnatningsture. For mig betyder komfort alt, og i Isa sidder jeg så godt, at jeg bare kan nyde turen, uanset om det er lange stræk eller sjove bølger. Isa giver mig følelsen af frihed, af ro og af bevægelse i ét med havet.